Okay. Nej, vent lidt. Jo. Så er den sgu i gang. Den er i gang. Yes, vent lidt. Altså, vi skal lige se, hvor dybt der er jo, ikke? Det er så dybt. Ja, der er så dybt. Jeg ved. Ja, vent lidt. Vi skal lige. Ja, nu skal vi lige. Og hvad har vi? Det er april, ikke? Og jo. April hvad? Vi snakker 9. april. Nej. 9. april. Jo, det passer meget godt. Ja, jo, det passer fint nok. Ja, fint nok. Ja, ved du, så stiller jeg mig lige ned, og så tager. Så. Yes, sir. Ja, så er vi ved at være der. Skal jeg se, om jeg kan følge det her. Yes, Kasper. Ja, jeg er klar. Det var den mobil. Ja. Yes. Yes, sir. Den er i hus, den der. Jeg fik dig hele vejen ned. Skide godt. Så det var. Ja, den er fin så. Det tror jeg, det slutter her, ikke? Så lige vinke her, ikke, til kameraet. Yes, så